Fuck, jeg glemte min taske. Det bliver langt af skoledag. Kæft, jeg er sgu ikke travlt. Sen tredje gang i den her uge, mand. Fuck! Låst, mand. Hey! Hvad laver du her? Jamen, det er sgu da lørdag for helvede. Er lørdag? Gud fanden er det da lørdag? Er du ikke godt siddet og pisse langt ud fra den her ejendom? For helvede, mand.